Hey, og velkommen til den her video. I dag der vil jeg sidde med alle gutterne i sommerhus. Vi har lige noget sindssygt lækker morgenmad. Jeg ved ikke, hvem er det, der har lavet morgenmad i dag? Og sig! Det har de to flotte tvillinger. Og drøjer for fanden, mand. I glemmer... Okay. Ja, jeg gider ikke mere. I glemmer alt. Lige før videoen fortsætter, skal jeg lige sige, at vi gutter har altså fået en kanal sammen inde på Gonzos platform. Herinde laver vi altså premium content. Vi har kameramænd, vi har droner, vi har GoPros, vi har editors og det hele. Så de videoer, der ligger derinde, er altså next level i forhold til, hvad I ser herinde på YouTube. Det koster 29 kroner om måneden. Men lige nu ligger der altså allerede en gratis video og nogle behind the scenes videoer, du kan se derinde. Så hop ned og tjek det ud gratis. Og hvis du synes om, det koster altså kun 29 kroner om måneden at se de her premium content videoer. Og der er altså mange andre YouTubere derinde også. Så der er altså rigtig meget at hente for de her små 29 kroner. Hop ind og tjek det ud. Her kommer lige en trailer. Hvor fanden er scenen? Vi har noget dejligt æg her. Vi har nogle boller. Det er drøjer special, tænker jeg. Det var det 14 minutter i ovnen. 14 minutter i ovnen, varmluft. Det piller det alle de rigtige steder. Prøv lige at tømme ovnen. Men vi vil altså lige sætte os og spise nu, og så vender vi tilbage, for vi kommer altså til at have rigtig, rigtig travlt i dag. Vi har slet ikke fået filmet endnu, og klokken er lidt i to. Vi sagde faktisk, at vi ville være op før 12. Nu er klokken lidt i to, og vi er først i gang med at spise morgenmad nu. Så det får vi lige gjort, og så skal vi altså i gang med en sindssygt spændende dag. Husk, hvis du er ny på kanalen, hop ind og subscribe, smid et like på den her video, og så lad os starte den her dag. Og så lyder det her cinematics lavet af selveste penge. Nå, men jeg vil også lige hurtigt vise jer, hvordan det her sommerhus ser ud, for det er faktisk et ret fedt sommerhus, vi er i dag. Så følg med. Så kommer man altså ind her. Vi har altså køkken lige med det samme herovre. Der er altså sygt, der er faktisk pissehammerende ulækkert lige nu. Så har vi altså spisebord, vi filmede ved i går aftes, og stuen her om bagved. Der er altså en lille pejs der, og en sød lille Elias, der sidder der. Hej! Hallo! Så har vi tæppet derovre. Det er altså super fedt. Og en pejs, eller ikke en pejs, en hems. Det er ret fedt. Det er faktisk ret fedt. Den der pejs der lige herom, den er faktisk brugt ret meget. Men det er fordi, der var sindssygt koldt herinde, da vi lige ankom. Og så har vi altså de første værelser ned ad gangen her. Køkkenet er bag mig. Så er gangen hernede. Første badeværelse. Der. Det spiller. Værelse 1. Duk. Værelse 2. Duk. Værelse 3. Har en stor fed dag. Nej, jeg var lige ved. Jeg har lige besøgt nogle damer jo. Så er lidt hvad satan? Så har vi lige altså, altså fundet luksusstolen her. Den er altså bare vibet på fuld smadret. Den er fucking luksus, den her stol her. Ser luksus ud. Prøv at se et kæmpe area, der er slik på. Kom tilbage! Kom tilbage der! Den jeg lige der er ikke gået, det har jeg ikke, men der er gået sindssygt lang tid, siden jeg filmede sidst. Ja. Der har været lidt sløv stemning i sommerhuset i dag, men vi har også hygget lidt ekstra i dag. Nu skal vi altså til at filme en video til Tobis. Det kommer til at blive sådan noget lidt Jeopardy-agtigt og sådan noget, men jeg vil altså ikke lade se det her på vloggen. Det må jeg hoppe ind på hans kanal og se. Men I får et lille behind the scenes, så følg med. Vi har lige filmet Tobis Jeopardy-video, og det blev faktisk mega griner. Vi mangler dog nogle spørgsmål, så det må vi lige tænke os at sidde og svare på i fællesskab. Så, Tobi, kom med det første spørgsmål. Første spørgsmål er, hvad hedder Benjas bror? Samson! Okay, det var hvad? 100 spørgsmål? Næste spørgsmål, det var masse spørgsmål, og det er til 100, der står, hvilket dande står der spørgsmål på. Til 100? Højre. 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 Undtjul. Højre. Så er der drøjer til 100, og det er hvilket skole har drøjer, undskyld, hvilket efterskole har drøjer gået på? Bornholm. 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 Er det til 100? Vidste du det? Er det ikke Bornholm? Jo, Bornholms efterskole. Ja, han har venner over Bornholm og muligt. Okay, det vidste jeg faktisk ikke. Oscar til 100. Oscar til 100. Hvem er højst, Oscar eller Elias? Det. De er lige høje.
Ved I ikke det? Det er til 100. Oscar'en er lidt højere. Okay, men igen. Nej, Elias er højst. Elias er højst. Ja, Elias er højst. Ja, det er rigtigt. Så har vi altså lige fået filmet min Get'en lydvideo, og hvis du ikke har set den, så kan du altså trykke herop, tror jeg det er. Det var mega grineren, og gutterne klarede det faktisk rigtig godt. Nu skal vi til at have noget mad. Every day is like day. Nu skal vi til at have noget mad, og Jeppe er altså allerede i gang med at lave det. Vi er altså ved at få lavet noget mad. Det er Jeppe, det er pizza special. Hvad skal vi have, Gloria? Vi skal have mini-pizza lavet på pizzabrødet. Det ligner det usundt, men det står faktisk på Massers kostplaner. Jeg tror også, det står på drengenes kostplaner. Der er sygt meget proteinindhold, og så er det bare luksus, så nemt at lave. Jeg mener, ej, okay. Ej, det skal du ikke finde. Du skal ikke irritere det her. Jo, det er sindssygt. Prøv at se, det var det, jeg sagde. Han kan ikke finde ud af, når jeg siger stop til ham. Stop. Hold op. Jeg har ikke lyst. Nu vil vi altså få lavet lidt mad og få spist, og det kommer altså til at blive... What happened? Det kommer altså til at blive super, super lækkert, så jeg glæder mig til at spise. Vi har filmet 2-3 videoer i streg nu, og alle er rigtig, rigtig sultne. Så nu spiser vi noget mad, og så skal vi altså filme Jeppes video til sidst. Og i morgen, når vi lige har stået op, så skal vi altså lave det, I alle sammen har ventet på. Nemlig det her trickshot. Og lad os se, hvor gode drengene er. Der gik altså nogle timer i går, hvor der ikke skete noget som helst. Så jeg har altså tænkt på, at jeg skulle fortsætte den i dag, hvor vi også skal lave det sidste. Og Elias og jeg, vi er altså i køkkenet lige nu. Mads er godt nok også i køkkenet. Vi er ved at lave nogle scramble eggs her. Mm-hmm. Vi har fået sat kaffen over første gang i dag. Og så har vi altså nogle boller i ovnen nu. Så det skal sgu nok blive en lækker morgenmad. Vi mangler lige nogle af drengene til at stå op. Gider du højde? Mads, stop. Vi har fået dækket bord, vi mangler lige nogle af drengene. Og så skal vi altså lige have lavet de her røræg. Hvor er det stærligt? Jeg tror, vi er klar. Tøf, lad os se. Nej. Det er Benjamin her, der simpelthen lært mig igennem flere år nu faktisk at lave scrambled eggs på en helt rigtig måde. Sådan så alle bliver tilfredse, og man faktisk når ud over et bredere punkt, end hvad man kan kalde Europa. Det var vanvittigt, det der. Der er lidt drama i huset lige nu, fordi... Vi har en poster! Vi har en poster! Vi har ham! Vi har ham! Hold det her! Vi har ham! Tak! Slå ham! Slå ham! Du skal stoppe med at tage vores monster, mand! Han tager vores fucking monster, mand! Spark ham i hovedet! Spark ham i hovedet! Ja! Drenge, vi bortfører ham! Ups, så er det med ham. Er du okay? Fuck! Vi skal på mission. Jeg tager en masse sko på. De er huge. Yes. Prøv at se det her. Okay, Benji. Okay. Der er låst. Der er ikke nogen, der ved, hvad der er herinde nu. Men det gør du. Jeg har lige været inde og kigge. Se her. Vi har en smiley-nøgle. Yes. En smiley-nøgle. Lad os se. Og fordi der er smiley på, så må den føre ind til noget godt. Lad os se. Hvad tror du, der er derinde? Okay. Tror du, det er en svømmefugle eller sådan? Okay. Fuck, det er også nederne at opdage, at der er en svømmepool derinde, hvis det er sidste dag. Sidste dag, vi skal hjem lige om lidt. Ja. Okay, så kan vi se. Altså, jeg glæder mig sygt meget. Lad os se. Hvad fanden? Ej, okay. Nå. Er der pænt skuffen? Så. Jeg tror, der var et eller andet fedt. Men tog stol er... Ah. Wow, det er den her, der snakker. Tag med, det er godt. Det er til Tobi. Fedt. Toby! Vi har fundet Tobis stol. Ja. Toby! Nå, jamen vi fandt simpelthen ud af, hvem sønderen var i alt det her monsterhejs her. Og lige nu er vi simpelthen i gang med at optage til Drøjs kanal. Og der er simpelthen tre vinkler på, som I kan se her, mand. 1, 2, 3. Så hvis I rigtig gerne vil se den her video, så håber I kommer rigtig godt ind i år 2024. Og... Det er fordi, vi laver sjov med, at Drøjer, han ikke sådan uploader særlig tit. Ja, og så nogle gange så er jeg sådan 3 måneder om at redigere en gutter video. Ja. Okay, nu er vi altså nået til det. Jeg har fået lined min brødrest op. Brødet ligger nede for enden, og nu skal vi altså se, hvor mange gutterne, der kan ramme det her trickshot. De har altså en pakke brød hver. Hvis der er, de ikke rammer, så må vi lige finde ud af, om de får en tur til. Men de har i hvert fald en pose per hold med brød i. Hvad fanden er det? Og jeg har så meget lyst til at ramme. Ja, nej. Fuck! Ej, hvor er det meget. Meget god. Fuck, mand.
Kom nu, tog mig. Der er sådan en god bue på. Du skal være helt deroppe. Det var Tobi, Tobi, Tobi. Skal du have den her, ikke også? Skal du have den her, Tobi? Ej, hvad fanden, mand? Jeg har sit 1 point på 2,5 i. I har brugt 18 forsøg, dreng. Vi fortæller os, om I kan klare det. Vi får lige for næste 18. Vi får lige 19 her. Bum, der var den. Der var den. Åh! Det er faktisk. Okay, de klarer det altså på 27 forsøg. Nu har vi altså de tre drenge hernede, og skal de altså se, om de kan gøre det hurtigere. Albu. Ej, altså vi... Ej, det skal bare lige Vi rammer, nu, drenge. Der ligger et stykke brød på min fod. Åh, kom boys. Godt, I har skudt 18 gange. Nu er det de sidste 9, hvis I skal gøre det uafgjort. Der er lige ved at være rent der. Der er blevet gjort rent her. Alt er blevet sat på plads herover. Så det vil altså sige, at vi er lige ved at runde af her for Gutterne Weekenden. Og derfor vil jeg altså også slutte den her video. Jeg håber, jeg synes, det var super fedt at se med. Hvis du kunne lide videoen, smid et stort like. Husk, alle de andre drenge her, de har altså også lavet videoer fra sommerhuset. Det kan du tjekke ud nede i beskrivelsen. Husk at subscribe på kanalen, der kommer en masse lækker content næste par uger frem. Så glæder jeg til det. Og ellers ses vi altså bare i min næste video. Vi ses. Ses! Ja. Hej.